Jeg skal prøve at fortælle jer lidt om, hvordan den her plan den er ved at blive til virkelighed. For få år siden, måske 5 år siden, der kunne man ofte høre, der sker aldrig noget i humor. Nu kan vi hvis man alle sammen er ret at sige, at der sker helt bestemt noget i humor. Og hvad der sker, det skal jeg prøve at fortælle lidt om. Bo han fortalte lidt om, at vi gør blandt andet det her for at få kommunen på landkortet, hvor er det der visitkort, vi har ud af til. Og vi kommer faktisk på landkortet. Googler man fremtidens købstad, så får man over 11.000 hits. Går man ind på Infomedia og søger på de artikler, der har været bragt omkring konkurrencen og udviklingsplanen, så får man over 900 hits. Og så er vi også så heldige, eller hvad skal man sige, vi skal jo ikke klappe for meget og sige, vi er for dygtige, men der er faktisk andre kommuner, der kommer og spørger, hvor kommuner om ikke de har lyst til at fortælle, hvad det gør hernede, for de kan jo se, at det virker. Så den gode historie bliver helt bestemt fortalt. Og så er det jo sådan, at populært så siger man, at rum bliver ikke bygget på en dag, og det gør fremtidens humor nok heller ikke. Udviklingsplanen der skal være et grundlag for en konstant og langsigtet fokus på udvikling af humor. Hver brik i byen skal kunne udvikle sig selvstændigt, når muligheden byder sig, og så samtidig så skal hver brik i det lange løb passe ind i et samlet billede. For nyligt der var der et tillæg i Jyske Vestkysten omkring vækst og byggeri i Aarhus Kommune, og der var blandt andet en artikel med overskriften "Vi roder i Rosas tjeneste". Og med det vil vi egentlig gerne sige, at der kommer til at, det kommer måske til at gøre ondt i en periode, fordi de næste 2-3 år, måske endnu flere år frem i tiden, der kommer der til at være en del byggerod rundt omkring i byen, fordi der selvfølgelig sker noget på flere projekter. Vi gør alt, hvad vi kan for at koordinere og tage hensyn. Vi forsøger også at planlægge klogt, og er vi nu ikke kloge nok, så må man meget gerne give os et hint. Vi tænker selvfølgelig både på renovationen, når vi skal have redningskøretøjer, og det skal fungere for de handlende. Vi er så desværre heller ikke herre over vejret og arkeologien, som vi har set, kan forsinke nogle ting. Men vi gør det i bund og grund til gavn for både by og kommune, og så bliver det selvfølgelig super godt, når vi kommer ud på den anden side. Hvis man nu har lyst til at følge med i, hvor vi roder lige nu, eller roder næste gang, eller hvad det er for nogle projekter, der ligger ude i kikkerten, så kan man gå ind på den her hjemmeside, som der blev nævnt tidligere. Så har hjemmesiden skiftet navn fra før, der hedder det Humor Fremtidens Købstad, så hedder den ligesom udviklingsplanen Fremtidens Humor. Der kan man finde fakta om de forskellige delprojekter. Den bliver opdateret løbende, som der sker med nyt. Så kan man følge med, hvis man tilmelder sig en nyhedsmail. Og så kan man selvfølgelig fange os, der sidder inde i kommunen med forskellige projekter, der vil være kontaktpersoner. Man kan ligesom gå ind og klikke sig ind herover i den ene side, hvis der er nogle særlige områder i byen, man gerne vil vide lidt mere om. Og jeg skal prøve at give jer et kort overblik. I kan se, der er en lang liste her, så det bliver forholdsvis hurtigt, men de fleste projekter ligger allerede inde på hjemmesiden, så hvis nu man har lyst til at læse lidt mere om dem, så kan man gå derind og kigge. Og det, der skal siges til den her omkring de aktuelle projekter, det er også, at flere af de her projekter er nogle, som vi forventer færdige, når udviklingsplanen når sit første delmål, og det er omkring 2018. Det er omtrent i samme tid, som sygehusbyggeriet står færdig. Så der arbejder vi hårdt på, at det, der sker inde i byen, også er færdigt. De næste par slides, I kommer til at se, de har et foto her og et projektnummer. Så er der titel på et projekt og lidt tekst. Det er ikke meningen, I skal kunne læse teksten. Jeg læser lidt af det, men ellers så kan I finde det på hjemmesiden fra i morgen af. Så er der nogle fakta omkring projekterne hernede, og lige sådan en kort status for, at vi i idéfase, planlægning, projektering, anlæg, eller er det færdigt? Den første er Aktiv Campus, og det er jo sådan ligesom den der overordnede betegnelse for, hvad er det, vi gerne vil med det her campusområde i Humor. Den grundlæggende tanke er, at vi gerne vil forbinde hjerte og hjerne, og det skal forstås på den måde, at vi knytter uddannelse og idræt sammen på en måde, så idrætscenteret med den nye multiarena skal ses som hjerte, mens uddannelsesinstitutionerne selvfølgelig repræsenterer hjernerne i en campus.
et helt aktuelt projekt at spille Mus Arena, det her Hjerte i Campus. Og I har sikkert hørt i dagspressen, at der er fundet en entreprenør til opgaven, og forvaltningen er lige nu i dialog med omkring nogle tilpasninger af projektet. Og så forventer man faktisk, at projektet er færdigt i 2017. Campus Rampland, det er en rampe, det er en form for skiforbindelse. Tanken er, at den skal forbinde det her område i nord, hvor uddannelsesområderne ligger, eller uddannelsesinstitutionerne ligger, med multiarenaen på sigt også ned og have fat i Kongerhøjskolen og stadion. Man forventer, at den første, altså den nordlige etape af Campus Rampland bliver gennemført fra 2016 til 2018, sådan, så den følges med multiarenaen og de byggerier, der øvrigt finder sted i området. Så er der tanker omkring Campuspark, og der vil I ikke tage billedet på alt for, hvad skal man sige, bogstaveligt, fordi det er et billede, der er kommet ind i forbindelse med konkurrencen omkring UC Syds nye campusbyggeri, og der har man simpelthen lavet sådan, at man har delt konkurrencen op, sådan, så man kunne tage det bedste landskabsprojekt, og man kunne tage det bedste byggeprojekt. Landskabsprojektet arbejder kommunen videre sammen med de arkitekter, der har tegnet det i forhold til at få lavet en campuspark, som binder de eksisterende uddannelsesinstitutioner sammen med UC Syds nye byggeri, og også får placeret den her campusrampe på en hensigtsmæssig måde, så den kan komme ned og koble til multiarenaen. Og i forhold til campus, så er der selvfølgelig rigtig mange anlæg i gang. Der er mange fysiske bygge- og anlægsprojekter, som skal være med til at sætte rammerne omkring det her campus. Men der skal også indhold i, og de unge mennesker skal også synes, det er fedt at være der, og være en del af det her liv i campus. Så det, der også arbejdes på, det er campusrådet og noget idrætsdag. Alle uddannelsesinstitutioner er simpelthen gået sammen om at holde idrætsdag i år, hvor der var over 3.000 elever, der deltog. Og der er blevet nedsat et campusråd på tværs af alle de her uddannelsesinstitutioner. Og en af deres første opgaver var at bidrage til den her studiestartskoncert, der den 11. september blev holdt på Stortorvet. Kongerhøjskolen, det er jo en af de færdige projekter i forhold til at realisere udviklingsplanen. Her har man forvandlet to skoler til én. I nye moderne rammer, og endda også i genbrugsrammer, man har taget udgangspunkt i nogle gamle erhvervsbygninger, som er moderniseret til projektet. Så er der et par uddannelsesbyggerier, det kan man sige. Det er jo ikke som sådan noget, hvor vores kommune har en økonomisk aktie i, men det er jo som både Thomas og Bo er inde på, nogle af dem, som kommer og leger med, når vi laver den her udviklingsplan og gør det attraktivt for investorerne at placere sig her i Rå. Handels- og kulturlivet, det er den her, som vi har i midten herovre i diagrammet. Det er inde omkring vores gågade og nede omkring vores Hansensgade. Der er et par projekter, som er helt aktuelle. Områdefornyelse syd, områdefornyelse nord og et par boligprojekter. Områdefornyelse syd, der går jeg lidt nærmere ind i senere, så den vil jeg ikke fortælle en hel masse om. Men som I kan se her, så er der nogle udpegede gader, som er dem, man fra byrådets side har vedtaget, og det er dem, vi arbejder med. Og det er nogle gader, der er udpeget på baggrund af både borgerinput og udviklingsplanen. Områdefornyelse nord. Man kan sige, det er måske et par gange, vi har hørt spørgsmålet, da vi snakker om områdefornyelse syd, hvorfor er det ikke er den nordlige ende, fordi at det, jo, det halter jo op, det trænger jo op. Vi er enige, det trænger, og derfor er der også blevet søgt ministeriet om mulighed for områdefornyelse i den nordlige ende af gågaden. Så det kommer også. Der skal en proces i gang omkring det, og det vil I også kunne følge med i inde på hjemmesiden. Ministeriet har tildelt kommunen 6 millioner, hvor byrådet så skal supplere med 12 for at modtage pengene. Den proces vil I kunne følge med i inde på hjemmesiden. Tanken er, at man starter op med at kigge på de indledende øvelser allerede i 2016, så vi får lavet det her program, som skal godkendes af ministeriet. Boligprojektet er mest aktuelle af Simbria, som I sikkert alle sammen har hørt om, som også forventes færdig omkring slutningen af 2017. Så kan man sige, at der ligger et spørgsmålstegn omkring bygmagrunden. Der er ikke besluttet
noget som helst, men kunne det måske i fremtiden bruges som muligt, og det er jo et spørgsmål. Så er der fjordbakkerne nede omkring Stenbold, som også ligger i kikkerten i fremtiden. De sidste par projekter, som er på listen, er omkring den her klimaboulevard. Det, som vi arbejder på lige nu, det er at finde ud af, er den gangbar, den her løsning, vil den kunne fungere som dige? Vil den kunne beskytte byen mod de, hvad skal man sige, udfordringer, der er ved at ligge ved en fjord og ligge lavt på siden af en fjord? En fjord, som vi ellers er rigtig glade for, men som også kan give os, hvad skal man sige, lidt meget vand i byen, hvis ikke vi gør et eller andet. Men det er noget, der ligesom ligger i en undersøgelsesfase nu, for at se, om der ligesom er value for money i den her klimaboulevard. En af dem, der også er gennemført, det er strandpromenaden, første og anden etape. Den blev indviet her i sommer, og jeg tænker, at mange af jer har været med på en tur på promenaden. Og det niveau, vi har nået i forhold til belægning og udsmykning osv., det er det, vi gerne vil nå på mange af de andre projekter i byen. Så når vi laver Rambla og campus og områdefornyelse, så er det her kvalitetsniveau, vi gerne vil op på. Vi fornemmer, at promenaden er blevet taget godt imod, og håbet er selvfølgelig også, at den på sigt bliver ført helt ind til bymidten, så vi får koblet oplevelsen med vandet med oplevelsen i byen. Nu kigger jeg ned på sin tag, og se, hvordan det går. Så vil jeg dykke lidt ind i den her med områdefornyelsen i den sydlige del af Aabenraa, for lidt at give en status for, hvor er det, vi er henne. Områdefornyelsen, den har et samlet budget på 51 millioner. Her er vi 5 fra staten. Tidsrammen er 5 år fra juni 2014. Og den skal selvfølgelig bidrage til realiseringen af udviklingsplanen for fremtidens Aabenraa. Og den indeholder blandt andet Markedspladsen og Rådhusgade, Vestergade, Storetorv, Skibrogade, Søndergade og Søndertorv, og den her overgang nede ved Møllemærsk. I det program, man vedtog i byrådet, og som var resultatet af både en borgerproces, men også nogle af de ting, der kom ud af processen omkring udviklingsplanen, det var lige netop de her gader, som man har beskrevet i et program. Sådan et program skal man sende til ministeriet, og det skal de godkende. Det er okay, at bruge pengene på den måde, som vi foreslår. Og så skal man sådan set arbejde videre efter det her program. Og det er den fase, vi er i lige nu, at vi arbejder videre med de første idéer, der kom i programmet. Og jeg har prøvet at stille sådan en proces op, og den er ligesom delt i to. Heroppe i den øverste del, der har vi en proces omkring planlægning, og hernede nederst, der har vi en proces omkring udførelse. Og man kan sige, at vi kommer herhen fra, at vi har lavet en udviklingsplan. Der har vi haft flere omgange af borgerinput. De ting, der er kommet med her, har vi selvfølgelig puttet op i det program for områdefornyelsen. Her har vi igen haft noget borgerinput. Er det nu de rigtige steder, vi har udpeget? Er det nu de rigtige ting, vi arbejder med? Så har vi haft en politisk vedtagelse af programmet, og vi har sendt det til ministeriet, og de har sagt, det er helt fint, det går I videre med. Så har vi haft et udbud, hvor vi skulle vælge rådgiver. Der har vi haft stor interesse for projektet, og også rigtig mange i arkitektverdenen. Vi kunne godt tænke sig at arbejde sammen med Aabenraa, fordi de synes, det er så spændende hernede. Vi er endt med en arkitektfirma, som hedder Adept. Det var også nogle af dem, der var med i konkurrencen omkring fremtidens købstad. Og så en tegneri, som hedder Topoteket. Og så har de ingeniører med, som hedder Atkins. De er lige nu inde i den her skitsefase, og hvis vi nu lige tager den næste, så kan man sige, herhenne der er vi lige nu. Vi er sådan på vej ud af skitsefasen, der begynder at komme en form, og den form vil blive fremlagt som et forslag, sådan så at borgere og erhvervsdrivende har mulighed for at komme med deres input igen til det her forslag. Alt afhængig af, hvordan forslaget ligesom ender ud, hvor meget ligner det nu det, vi besluttede herhenne, eller er vi blevet lidt klogere undervejs, så vi har ændret nogle ting og gør det på en anden måde. Hvis det har ændret sig på en måde, som vi synes, det har ændret sig meget i forhold til programmet, så skal man have en politisk vedtagelse, og man skal have ministeriet til at sige OK til det igen. Har det ikke ændret sig så meget, så kan man for så vidt køre videre, uden ministeriet behøver at se mere. Det, der så sker hen i udførelsesfasen, det er, at så
skal man detaljere det her forslag, og man skal lave et udbud, så man kan forvalte nogle entreprenører. Og der er tanken så, at vi gerne vil have nogle borgerfølgegrupper, simpelthen fordi der vil også være nogle ting undervejs i processen, som man skal ind og tage stilling til nogle detaljer, hvad er mest hensigtsmæssigt. Der vil være nogle mennesker, som bor i de her gader, der vil være nogen, som laver arrangementer i de her, på de her torve og pladser, og de vil have en helt særlig aktie i de her delprojekter, og måske også ønske om at følge lidt mere med og få noget førstehåndsinformation. Man har selvfølgelig også mulighed for at følge med på, på hjemmesiden undervejs. Som man kan sidde lidt med, mens projektet udvikler sig. Så er der skrevet anlæg 1, 2 og 3, og det handler simpelthen om, at der skal laves nogle anlægspakker, hvor der tages hensyn til det, som jeg sagde før, nemlig redningskøretøjer, trafikafvikling og mange andre praktiske ting. Så derfor kan man ikke i sådan en indre by lige lukke alle gaderne, og så laver man lige det hele på en gang. Så der vil være noget med, at man skal have det tilrettelagt i de her anlægspakker. Og grund til, at der er 3 står i parentes, det er fordi, vi håber faktisk at kunne gøre det inden for de første 2. Men hvis nu ikke teknikken og logistikken kan gå op, så tager vi skredepakke i brug. Så har jeg prøvet at stille 6 spørgsmål op for de der spørgsmål, som vi typisk hører. Hvad betyder områdefornyelse? Hvorfor er det ikke den nordlige ende? Hvordan er delprojekterne udvalgt? Hvad skal der ske på de udpegede steder? Og hvad så med parkering og trafik? Og hvordan kan man få indflydelse på de her delprojekter? På ministeriets hjemmeside, der kan man se, at en områdefornyelse, det handler om at trække udviklingen i gang i et givet område. Og det kan være et nedslidt byområde, i vores tilfælde større byer. Støtten den kan bruges til at bygge gader og veje, torve og pladser, og til at sætte sociale eller kulturelle aktiviteter i gang. Det vil så også sige, at vi kan ikke bruge det på bygninger, vi kan ligesom bruge det på, hvad skal man sige, gadeniveau og torve og pladser. Det man så har set og har erfaring med i forhold til områdefornyelse, det er, at når man så kommer og laver de her gader og pladser, så dem, der ejer bygningerne, får faktisk også lyst til at gøre noget ved deres bygninger, fordi man gør området mere attraktivt. Så det er selvfølgelig også, hvad skal man sige, en bagudliggende motivation i forhold til at gå ind i sådan en områdefornyelse. Forudsætning for, at man får støtte fra ministeriet, er selvfølgelig også, at interessenter de bliver inddraget. Og man kan sige, at det gør vi i høj grad måske i forhold til andre byer, men vi gør det, fordi at det giver mening. De bedste projekter kommer ud af de der processer, hvor vi også hører, hvad modtagerne siger til det, vi laver. Så derfor gør vi rigtig meget ud af at høre, hvad borgererhvervsdrivende siger omkring det. Og hvorfor er det så ikke den nordlige ende? Den tror jeg, vi har hørt ofte. Nu har jeg jo afsløret, at der kommer også noget i den nordlige ende, men det var simpelthen sådan, at dengang vi søgte ministeriet om penge til områdefornyelse, der var det den tydelige del, der havde det hårdest. Der var stadig hen som afløs den nordlige ende, så det var ikke så skidt endda. Så derfor valgte man at tage fat i den sydlige del. Grunden til, at man også kiggede på den sydlige del, var fordi, der var begyndt at røre på sig ude i det her campusområde. Der var noget strandpromenade, der var på vej, og der var ligesom på den måde en oplagt mulighed for at få bundet byen sammen på tværs, som også er en del af de her pointer med udviklingsplanen. Og som jeg nævnte tidligere, så ville vi gå i gang med den der indledende planlægning. Det der, der ligger før programmet, det der med, hvor vi skal have snakket om, hvad er det, man kunne have af idéer til den nordlige ende, det kunne vi starte op på i 2016. Hvordan er delprojekterne udvalgt? Vi har prøvet at samle lidt op af det, som har været undervejs kommet som input fra de forskellige borgermøder, men også der, der ligesom har været i udviklingsplanen. Og for markedspladsen er der skrevet, at både konkurrenceprojekter fra fremtidens købstad og borgere peger på markedspladsen som et meget vigtigt sted i byen, og pladsen er Aabenraa Midtbys ansigt udadtil og førstehåndsindtryk af byen. I udviklingsplanen er markedspladsen et vigtigt ankerpunkt i den sydlige del af handels- og kulturlivet. Så det er ligesom det, der ligger til grund for at man har valgt at arbejde videre med den. Søndersov, der er ved flere borgermøder kommet ønsker om, at området omkring Søndersov kunne blive indpunkt for sådan noget som sønderjysk madkultur eller fødevarespecialiteter, eventuelle butikker omkring torvet. Og hvis pladsen nu kunne udføres på en måde, så det kunne fungere som regnvandsbassin, så er der også mulighed for et samarbejde med Aarhus, fordi de godt kunne tænke sig at lave nogle forsøgsprojekter i forhold til skybrud. Storetorv, det er en væsentlig spiller i udviklingsplanen, fordi den ligesom danner den mest sydlige del af den aktive gågade. Og der har man så også fået
tidligere været de her midlertidige placeringer af blomstersøjler. Det kunne borgererhvervsdrivende godt tænke sig, at der kom mere af. Ud fra forundersøgelser og konkurrenceforslag i Fremtidens Købstad, der ser man Stortorv for gågade sydlige anker. Stortorv den er indrettet med kørebaner og niveauforskelle på en måde, som gør det lidt besværligt for udservering. Kunst midt på torvet begrænser fleksibiliteten, og det samme gør de her forskellige niveauforskelle ved større arrangementer. Skifter man. Så. Der er også meget på, at man godt kunne tænke sig, at man havde lidt aktiviteter for de yngre generationer i Midtbyen. Et opholdssted, som kan være med til at gøre oplevelsen i Midtbyen interessant for flere aldersgrupper, og som kan gøre besøgens ophold i Midtbyen lidt længere. Så har der været input omkring Rådhusgade, der lidt ligesom Markedspladsen er udpeget som en af de vigtige steder i byen. Det er ligesom ansigtet udad til, og det er også indgangen til handelsgaderne. Den er meget bred, og så skråparkeringen som rent trafiksikkerhedsmæssigt det mest optimale her i verden. Både i forbindelse med Fremtidens Købstad og flere borgermøder og Rådhusgade er blevet udpeget som et sted, hvor en indsats bør prioriteres. Vestergade og nu står der Vesterbrogade, men det er så bare for simpelthen i vågen. Vestergade og Skibrogade, de udgør sig sammen en af de her øst-vestgående passager, som er beskrevet i udviklingsplanen. Vi har campus herude, og vi har fjorden herovre i den anden side, og lige netop det her gadeforløb kan være med til at finde sammen på tværs af byen. Og så igen det her, som Bo nævnte, prøver at inkorporere de her cykelegnede belægninger, sådan, så man til fods og på cykel nemt kan komme igennem Midtbyen. Overgangen med ølmask, det er simpelthen en idé, der er opstået på et borgermøde i forbindelse med områdefornyelsen, at det kunne være rigtig godt at få lavet en cykelforbindelse fra Slotsgade over til slottet. En, hvad skal man sige, simpel manøvre, men simpelthen lave i belægningen en synlig overgang, som binder slot og Midtby sammen. Søndergade, en af de sidste, der har vi en meget skidt belægning, og det hænger ikke visuelt sammen med Storetorv og Slotsgade, som er noget anden kvalitet. Søndergade og Storetorv har ved flere borgermøder været omtalt som nedslidte og ikke sammenlignende med de pæne gader. Og hvad er det så, der skal ske på de her udpegede steder? Som sagt, så skitserer de her rådgivere på livet løs, sådan så at der hen over vinteren kan blive fremlagt noget til en offentlighedsfase. Men det, som ligesom har været konklusionen og det, som de arbejder med, det er her på Markedspladsen Rådhusgade for skabt en synlig entré til Midtbyen og til handelsgaderne. Noget, som markerer på Borås ansigt udad til. De tænker på leg og bevægelse i Midtbyen og hvordan vi ligesom får børnefamilien og de unge mennesker til at opholde sig lidt længere inde i Midtbyen. Så kigger vi på den her passage på tværs af bymidten, hvordan man får koblet campus og fjord. Og de kigger på det her med at skabe sammenhæng i den historiske bymidte, eventuelt om vi kan indgå et samarbejde med Aarhus i forhold til at lave nogle udviklende regnvandshåndteringsløsninger. Og så er der samtidig den her kobling mellem slottet og Slotsgade. Det er overordnet set de projekter, der arbejdes med videre i processen.